For lang tid siden blev der syet en elg. En elg over dem alle. Og det blev spået, at den skulle ofres for at redde verden fra dræbersneglenes ondskab. Gandalf havde opsøgt Frodo, som havde ældelse, og sammen aftalte de at diskutere sagen over en kop saft på kroen The Prancing Moose. Nå, skal vi se at komme afsted? Ja, vi tager lige forbi min ven Mary, så han kan komme med. Hit der elgen, død eller levende. Hvor er Mary? Han faldt. Nå. Pis, han skulle have penge. Ja, men lad os gå indenfor. Hvad så, Aragorn, gamle svinger? Sidder ned og finder sig. Det er der Frodo, du ved. Ham med elgen. Udmærket. Vi tager afsted til Kløvedal. I morgen. Elrond venter til Kløvedal. Ah. Til stede ved rådet hos den vise Elrond var Frodo med elgen, troldmanden Gandalf, ridderen Aragorn og dyrepasseren Boromir, som var kommet hele vejen fra Gondor for at hjælpe med at passe på elgen. Velkommen til jer alle. Vi er i dag samlet for at diskutere et stort problem. Det der mørke tider og dræbersneglen udgør stadig en større trussel mod vores land og især min køkkenhave. Vi bliver nødt til at ofre elgen, så truslen fra øst kan blive udryddet. Lad mig smadre ham nu. Nej, Topper, kan I ikke se? Ser I ikke, at det der er en gave? Det er en gave til Gondor. Gondor, der i årevis har blødt, ofret, sved, blod, tårer for jeres skyld, for at holde dræbersneglen væk fra jeres haver. Det er for din have, Edward. Du skylder mig dette, og ikke mindst Gondor dette. Og lad mig bringe denne el, denne gave, til Gondors zoologiske have, hvorfra dens magiske kræfter vil tiltrække millioner af turister hvert år. Og kun på den måde, siger jeg alle sammen, kan vi bringe Gondors skrantede økonomi på fod igen. Spær den inde. Ja. Det må være sindssygt. Hvad har han gjort dig? Vi skal da slippe den fri. Jeg synes, vi skal slå den ihjel. Barbar! Vegetar! Grøntsags Jesus! Den havde! Elrond har ret. Elgen må ofres i Morias miner. Vi må tage afsted i morgen. Er I med? Vi er med, fører os kun fra sted til sted. Under tvang. Nej med sang går vor målbevidste gang. Frodo, du ved godt, hvad savnene siger om Morias miner. De grådige dværge gravede for dybt, og i mørket vækkede din ondskab af skygge og slim. Så pas ekstra godt på elgen. Det bliver gyldne tider for Gondor. Nå, du er da ikke så farlig. Har de efterladt dig helt alene her i mørket? Du er da meget kær.
Hvor der bliver det. Du skal da altså noget til Gondor Zoologiske Have, kom. Det var bestemt, at jeg tabte den. Der var den jo. Hvor bor I mere? Han faldt vist. Nå, lad os komme videre. Ja. Det er den ondskab, jeg har snakket om. Det er balslokken. Den ondeste dræber snart af dem alle. Flygt! Du får aldrig elgen! Hey, hvad laver du? Ha? Nej, ikke min stav! Hvad laver du? Nej! Jeg har fejlet! Jeg har fejlet! Hey, Slimy! Tag på din egen størrelse! Så, lille elg. Nu har du endelig fået din frihed. Flyt!